Ja, den er rigtig fin. Der er sgu liv i den. Der er rigtig liv i denne her. Var der noget? Ja. Sådan der. Den er godt nok tyk. Ja, så er der kraftet med god fisk. De er fandme små og kompakte. Det er helt vildt, mand. Hold kæft, mand. De er kraftedme flotte, mand.
Ja, det er da ufatteligt. Var der noget? Du er der. Så er der fisk. Det ligner en remte. Det ligner en remte. Det er det kraftede. Det er en stor remte. Det er det kraftede. Og kæft, hvor er den store, mand. Hvor er det, jeg ser ned? Den er kraftede med store. Og den er bare inhaleret det store svin. hvor er den klar. Hvor er det, jeg ser det her? Nej. Nej. Ja, gården, den går over dig. Så for satan. Ja. Og så går
stille og roligt. Stille og roligt. Han er god om dig. Ja. Altså, hold an, gamle. Det er sgu godt. Og de bliver bare ved med at springe derude for sygeligt. Lidt længere ind, tænker jeg. Er det der, jeg ved? Ja, han er nok der nu. Ja. Ja. Jamen, tak for det. Okay. Ej, den vil... Og kæft, nogle store nogen, der gik ud af vandet derude på et tidspunkt. Ja, nu vil den gerne afsted. Så, se der. Tak for kampen.
Ja. Om de er så fantastiske, de her, mand. 2.43 igen. De er kraftedeme, hvor flot de er. Høj. Det er simpelthen min bedste dag nogensinde med fluestang på kyst til havet.